Vi har fundet en vinder af MGP 2017. Han står lige her, og han hedder Bastian. Kæmpe tillykke. Hvordan har du det lige nu? Altså, jeg er helt grædfærdig. Det er helt sindssygt. Jeg forstår det slet ikke. Hvor er det sindssygt. Hvad tænkte du lige, da dit navn blev råbt op, og det var dig, der havde vundet? Altså, jeg så bare det der ryge hen på skalleren, og jeg så bare min danser. Jeg kiggede ikke på skærmen. Jeg ventede bare at kigge på de andre, om de hoppede eller bare stod ned. Altså, så hoppede de, og jeg var bare helt, nej. Og prøv lige at høre, du har jo haft vinderfarven på hele aftenen i total overbevisende stil. Kunne du mærke, at du havde salen med dig? Det synes jeg, vi alle sammen havde, men jeg forstår bare slet ikke det her. Det er helt vildt. Det kan jeg virkelig godt forstå. Men prøv at høre, der er så mange, der har stemt på dig, og du kan sige noget til dem alle sammen lige nu, hvis du gerne vil sige noget til dem. Altså det, jeg vil sige til dem, det er, at de har været så gode. De har lavet de virkelig bedste sange, og jeg synes, vi alle sammen har vundet, fordi at vi er jo alle sammen kommet her til MGP, og det har bare været så fedt. Hvad har været det aller sjoveste her i aften? Det har nok været det her til sidst her, men så har det også været sjovt at høre alle de andre sange, der har været så gode. Og du får lige en ordentlig krammer. Ja, og der er selvfølgelig masser af kram til Bastian, og jeg kan godt forstå det. Det er super sejt. Kæmpe tillykke.